Det her, det er en challenge fra Blå Galon. Og Mollen står deroppe, og han vil prøve at se, om han kan ramme kuglen. Han har 5 forsøg, og så skal han drikke et kæmpe stort glas vand, uden at holde en pause. Og det viser vi her på YouTube. Så nu har han forsøget. Ja. Det var tæt på. Jeg går lige hen efter bolden. Ja, han har stadig 4 forsøg tilbage. Der ramte han i. Nu har han ramt i, men han skal ramme i, og se om han kan ramme i flere gange. Ja, 3 gange. Han skal ramme i på de sidste 2 forsøg. Hvis han rammer i her, skal han ikke drikke vand.